Kan vi kan vi stadig stoppe lige at læse med headshot? Yep. Og vi kan... What? Wow. Jeg gem. Warcry. Samtidig med. Okay. Det gik stærkt. Ja. Det er torsdag. Og dag nummer 100 ind. 109 jeg logger ind. Jeg ved ikke hvorfor det er vigtigt, men det synes jeg var sjovt. Og hvad gemmer sig i shoppen? People labær. Det er ikke super people labær, men det er temmelig friske. Men okay, ikke noget. Ja, tak. Last word. Det er der om ikke andet sådan en rigtig cowboy eller pistol. Har den så 6 skud? 5 skud. Har en rigtig cowboy eller pistol. 5 skud. Det har han ellers. Ja. Har det ikke 6 huller? Der er en, der er aktiv, ikke? 2, 3, 4, 5, 6. Ej, jeg er dum. Wow, Jesper. Total facepalm. Det er rigtigt. Jeg kigger på fire rate, der står 5. Magasin size 6. Godmorgen, Jesper. En pistol. Sådan. Super fedt. Den skal jeg have mig. Men inden jeg køber den, så skal jeg lige rulle intro. Mythic Lead Survivor. Oh, og en til. What? Wow, du tog blaster hurtigt. Er du hjertet? Og tager en tækker hurtigt. Good. Legendary. Nocturnal. Sindssygt godt. Gør det super. Ja! Yes! En af de heldige i spillet. Hvis ikke den bedste held i spillet. Til at lave rigtig meget skade på rigtig kort tid. Okay, så er det tid til at købe det. Men endnu en gang, jeg skal se. Er der noget spændende? Du kan få en bazooka. Lad os sige, du har en bazooka. Og det der er faktisk også en ret god electric field. Det er sådan en, der den aktiverer, så skader den faktisk 9 felter. Den skader alle felter rundt om os. Det er faktisk en okay trap også. Jeg er også stor fan af gas trap. Men det her er også en rigtig god trap. Den her og gas trap, det er sådan nu bare de to bedste trappers. De to bedste traps til at sætte op i loftet. Og selvfølgelig nogle rare pickup, epic flux, legendary flux, slot tokens og en masse epic schematics, hvis du føler for det. Men en copper last word. Okay, flytter lige mig selv. Hvorfor er det? Jeg flytter stadig mig selv. Hvorfor gør jeg det? Jeg kan selvfølgelig ikke se købknappen. Sådan, listen. Hvis jeg fjerner mig selv. Køb. Da-da, copper last word. Og så må jeg gerne være med igen. Hov. Hvorfor gik den hurtigt videre? Så er det godt, det er optog før. Jeg har en sej pistol. Og hvor vi hælder armory. Og ja, i øvrigt. Ha! Parallel 100. Yes. Jeg har faktisk fået en Fortnite-video den uge her. Men det var sådan lidt en bonusvideo, fordi jeg blev lidt hyped over, at jeg blev parallel 100. Og så hylder jeg optagelsen. Vil jeg ikke sætte lyd på. Fantastisk, Jesper. Good job. Nå, vi har fået en ny pistol. Favorite. Og ej, de bonus, jeg lige så på den et øjeblik, det så ikke særlig godt ud. Stability, physical, miss monsters. I mindst, headshot laver en eksplosion, det er dejligt. Det er så alle de andre kan man ændre, kan man sige, hvis ikke man er glad for den. Og så skal den jo bruges, altså hallo, den skal da bruges med vores... hvad hedder den? Vores mythic kobøjder. Quick draw, Klamath. Hvor blev den? Der! Quick draw, Klamath. Så er vi sådan en rigtig kobøjder. Med en kobold på stol. Okay. Og heroes. Hero loadout. Så skal vi have noget... Noget et eller andet. Crit rating med pistoler. Kunne godt være fornuftigt. Headshot. Har vi tid til? Ja, vi har ikke tid til headshots, når vi bare står og skyder hurtigt. Hvilket den kan. Det er det, vi gør. Vi kører crit rating med pistol i support bonus. Det virker fornuftigt. Stopper jeg lige det hele? Nej, det gør jeg. Og i tactical. Er hun stadig en soldier. Left and righty, war cry, going commando. Så hun har ikke nogen granater. Vi kan få noget liv. Ja, der er ikke rigtig så sons mange. Gode tacticals til en soldier, der ikke har granater eller shockwave. Så vi kører med noget... Får noget liv, når du skyder.
Han kunne også køre med, med Raven-bonusen selvfølgelig, så man laver eksplosioner hver gang du slår 10 ting ihjel. Jeg ved ikke, vi skal køre med healing eller dig, men vi skal prøve noget skade. Så vi har fuldt Mythic Squad, kan jeg se på det hele. Og så har vi en pistol, vi skal have leget lidt med. Og nu har jeg fået så sindssygt meget skværdig XP. Ej, jeg mangler så lidt. Jeg mangler så lidt til lige at ramme 2 millioner. Det vil være sjovt lige at ramme 2 millioner. Har vi ikke noget rare her, vi kan fjerne, når vi skulle tænke os om? Mange gætte. Ikke nok. Okay, jeg kommer lige til at fjerne noget epic. Og det. Perfekt. Så har vi 2 millioner skværdig XP. Det gør lidt sjovt. Og så skal vi have kørt det her våben op. Hvor er den henne? Du. Jeg har overset den. Der var den. Der er også lidt tynd, jo. Og vi skal have kørt den op i, i et niveau, hvor vi skal bruge den til noget. Så vi kører den op i 106. Er det det værd? Jeg tror jeg kører den i 82 først. Og så lige prøve sådan lidt at lege lidt med den. Lige få sådan en følelse af, at det er noget, der kunne være noget for mig. Og så må vi finde ud af, om vi skal lege mere end det. Okay, så vi har en pistol. Nu er vi inde. Jeg har lavet en, og man skulle næsten tro, at det var lavet til hende her. Fordi prøv at se, hvor hun holder den. Hun holder sådan virkelig pistolen klar til bare at sige... Bum. Lige præcis. Wow. Okay, det er sådan en rigtig kobolderpistol det her. Se man. Bum. Så bare det her hipfire'en derudaf. God stil. Okay, så hvis jeg rent faktisk... What? Never mind. Nu skal vi skyde efter. Vi skyder efter dem her. Hvis jeg rent faktisk sigter lidt. Lad os sige den så. Bang. Det er ikke svært, man kan. Okay, så hvis du står og sigter, kan du egentlig ikke skyde så hurtigt. Men hvis du bare... hvis du bare skyder uden at holde, uden at sigte, så kan du skyde temmelig hurtigt. Så det er en rigtig komfort, der står der, det er det. Wow, det føles godt. Så det er... Okay, så det er ikke meningen, du skal sigte, nødvendigvis. Så når der er slået på lang afstand, så det er ikke det, du tager dig af. Du tager dig alt det, der er foran dig. Bum. Jeg spiller i en 64 mission. Og det er sådan her omkring, man stadig vil bruge det våben her. Og jeg er godt klar over, at jeg er lidt for højt power level til det her. Men det var også godt se lidt sjovt ud, når man gør med det her. Jeg skiftede mening. Nu er jeg i power level 60, som I kan se. Fordi jeg sad og tænkte, hvis jeg skulle prøve at se hvor hurtigt den kan tage en blaster, eller hvor meget der skal til, før den stopper i at laser og sådan nogle ting, så nytter det ikke noget, at jeg er højere end zombierne. Så to skud på sådan nogle små nogen. Nu går vi lige væk. Hvad siger ham her? Kan du begynde at laser lidt? Headshot. Okay. Et headshot nok. Et headshot er faktisk nok til at stoppe lige at laser. Det er fedt. Men det skyder selvfølgelig ikke så hurtigt, når man sigter sådan her. Så det rappede jeg ikke headshot. Det skubber mig også tilbage. Jeg brugte lige bare derned. Hvad? Forsvandt I? Ah, det her. Okay. Så du skal lave et headshot, hvis du skal stoppe lige at laser. Og så kan du holde den kørende. Men du kan selvfølgelig ikke stoppe to på én gang. Du kan kun stoppe en af gangen. Wow, Jesper. Hvis jeg stopper den ikke, hvis jeg ikke laver headshot. Så når du skal stoppe nogen her i laser, så er det meget cool lige at headshot. Hvis du bare skal smadre dem, så kan du bare spread ud af. Okay, jeg skal simpelthen ikke lige kan finde en til, der har fuldt liv. For lige at se, om man kan tage den på de der 6 skud. Jeg fandt en blaster. Jeg fandt 2 blasters faktisk. Så lad os lige gå op og sige hej til dem her. Men det gør jeg lige sådan en af gangen, tænker jeg. Så den der cowboy der. Ha! Skal vi lige gøre noget ved. Og han væk. Og vi har en, der gik rundt om.
Og vi har en, der bliver stående her. Okay, så vi har en her. Jeg synes så, hej med dig. Kan du ikke begynde at skyde i stedet for at løbe væk? Du begynder at danne at skyde. Hvad har du gang i? Skyd! Hvad har du gang i? Hallo! Okay, du beder selv om det. Jeg var tæt på. Det var tæt på, at jeg bare kunne spraye ham med de 6 skud. Vi har en blaster her, men jeg skal lige af med dem her først. Okay, der er blaster. Kom her, kom her. Du skal ikke. Okay, jeg skal se, hvis vi rent faktisk koncentrerer os og laver headshot med hver skud. I. Jeg tror faktisk, det var et crit. 2. 3. Nej. Okay, 5 ud af 6 var et headshot. Så kan den sagtens. En anden ting, jeg lige kom i tanke om, det er jo, at jeg er alene i en gruppe og no, i en 64 mission. Normalt er du ikke alene i en 64 mission. Så jeg tror godt faktisk, du bare ville kunne gå hen og sige bum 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 på en blaster. Og så vil den være væk alligevel, fordi du bliver boostet af din gruppe. Så det er ret tæt på. Ja, hvem er det rigtige kopper der her? Det er ret tæt på, at du bare kan gå hen på til en blaster og gøre sådan der. Og så tror jeg, at det der liv der, tror jeg, den har været færdig alligevel. Hvis at hvis du har været i en gruppe. Men apropos gruppe, nu tror jeg, at jeg er færdig med at teste den her alene. Jeg har en okay god fornemmelse på, på skade på den. Den er god til at smide på gulvet. Den er god til at stoppe blasters lige at skyde laser. Så nogle af de targets, vi normalt er sådan lidt bange for, dem kan den neutralisere ret godt. Okay, nu er vi i en gruppe. Og Mads, han har ændret perksene på den. Så det er lidt sjovere. Så jeg nubber lige en, så kan jeg vise jer den. Og Mads, han har kørt i crit build. Og det var egentlig også det, som jeg tænkte var... var det mest optimale, det har Mads selv fundet ud af selvfølgelig. Så pistolen ender med at få temmelig meget crit chance. Specielt fordi jeg har jo en ekstra crit rating i tactical bonus. Og de fleste pistol heroes har også en crit rating indbygget. Så vi critter sådan 50-50. Og når den critter, så skader den 3 gange så meget. Det er super fedt. Og vi er også i lavere parallel. Nu står der 83 i parentes. Hallo, det nye system her, det er helt væk. Vi er slet ikke 83, vi var i 60-60-60. Alle 3. Og så var i Vought, var du 44, 46? Ja, 48. 48, okay. Så, men okay, den er helt hen i hegnet, den der nye opdatering. Men jeg havde lige fået det til at passe perfekt, og nu ligner det, der står vi i 83. Wow. Så må jeg godt få 70 plus? Ja, videobevis. Men, ja, hvorfor vi power op til 97? Du har sgu lige have det helt til at passe, at vi var power level 60 pre-made. Og så kunne jeg finde ud af, hvor meget vi skader på de forskellige ting. Nå, det får vi så ikke lov til. Men det er fint nok, vi er gruppe. Og vi så parret en lille bitte smule mere op, end jeg havde håbet på til videoen. Men det går nok alligevel. Lad os få fundet nogle moduler og springe alt det kedelige over i videoen. Fordi ja. det gider jeg ikke. Så nu regner med, at jeg klipper nu. Men hvad hedder det? Ja. Jeg optager stadig. Fordi vi har prøvet flere gange, at der sker et eller andet sjovt, mens jeg ikke optager. Og så er jeg super nederen over, at jeg ikke får optaget det. Okay, nu er vi i en gruppe, og her er der en blaster igen. Med en rigtig god pistol, der har de rigtige perks af munition. Så hvad siger den så? Kan vi stadig stoppe lige at læse med et headshot? Yep. Og vi kan... What? Tag næste halvdel af dit liv. Ah, Jesper, du er dygtig. Så to headshots og et ikke headshot. Så er den væk. Så det var det, jeg sagde. Når du rent faktisk har en gruppe, så kan du sagtens bare løbe hen og tømme magasinet, så er den færdig. Jeg kan godt lide, man kan bare trykke på en knap, så spammer den bare. Ja, du kan holde ned, og vigtig detalje, det var godt, du sagde det. Det er jeg slet ikke tænkt over. Jeg sidder faktisk og klikker. Ej, ja. Hey, du må ikke sigte. Det ved jeg godt, man bare holde den inde. Det er virkelig fedt. Klar med stormchest. Ja. Ikke nogen turrets. Bare revolver. Der er sådan et, bonus. Ja. Yep. Og jeg skal huske, at jeg bare holde den, det du sagde lige før. Ja. Vigtig detalje. Du kan så bare blive med at holde den inde. Og så lader den automatisk og skyder. Yep. Åh, det er så lækkert. Du behøver slet ikke give slip. Men det er så okay. Det er okay, det er dejligt. Mega dejligt. Jeg glæder mig bare til det. Det gør jeg også. Og den nye Constructor især. Så du gør den nye, hvis inden i den spilte den aften efter. Ser du? Den er bare fint. Men den der nye Constructor, der kom. Ja, så kom vi den igen.
Jeg venter med at snakke om det på kanalen, så jeg rent faktisk har noget konkret omkring udkommet. Ja. Er vi med i Kjeldsen? Det er vi. Det var alligevel lidt tæt. Men altså, det var også fordi, vi ikke brugte nogen turrets. Vi ikke brugte andet end bare pistoler, vi har holdt med. Okay. Det gik til gæld stærk, vi mister os det sådan. Wow. Jeg gem. Warcry. Samtidig med. Ah, det er så sjovt. Det er så fedt det her. Okay, vi laver lige en Warcry med bagefter. Jeg har Warcry. Er du klar igen? Jeg har klar Warcry. Den der her. Warcry. Nej. Det var vildt, de forsvinder hurtigt dem der. Ja, okay. Hold op, hun skal hurtigt. Wow. Okay. Hvor er den sten der? Okay, prøv igen. To Warcry's. Det stærker altså ikke, men alligevel. Holy crap, man. Åh, det er sindssygt. Jeg så bare for meget sten. Okay, den første, der ser den smash, så råber lige højt en gang. Det skal vi lave noget sjov med. Ja. Nu vælger jeg at få en god pistol til Crick Buff Lamefi. Ja, det passer perfekt til hende. Du kan bare holde knappen nede, så tømmer hun hurtigt magasinet, så får hun hurtigere reload speed. Og hun, hun laver bonusskade i 6 skud, som er lige præcis det der i den. Ja, det kan jeg se. Øj, så er jeg ikke her. Hvorfor? Der er boss her. Åh, okay, den er den også god at lave Warcry på. Ja. Men er det damage boss, eller? Jeg tror... Vi sparer lige en som hernede, så. Hvad for en boss er det? Hvad bliver det? Ja. Er der ikke? Ja. Nej, ja. Fik næsten. Hvor blev det af? Jeg så stærkt. Jeg gør det. Og det var en husky, ja. Der er altså nogle flere zombier. Det er jo en virkelig kedelig 4 minutters defense. Ja. Der er bare ingen zombier. Vi mangler bare en smasher. Det kommer ja, vi mangler også en smasher. Nå, jamen altså, på den ene side var det meget nemt, men på den anden side, så er vi så distraheret af vores shelter. Jeg har det særlig godt. Altså, det er både sådan lidt, både godt og ondt. Det var en meget nem mission, men og de kom overraskende meget ind. Ja. Fred er 80 plus igen. Jeg vil lige ved at tage jeres ting på. Jeg skal lige vise det der med, at vi rent faktisk var 60. Nej. 60, 60, 60, 48. Jeg ved ikke, hvorfor vi startede til indspillet, men det er altså det, vi er i. Okay, er vi klar nu? Ja. Okay, 3. Ja, ja, okay. Okay, det gik stærkt. Det gik bare meget stærkt. Jeg var ikke engang ordentligt forberedt, men det gik rigtig stærkt. Hold da op. Ja, okay, super fedt. Så fik jeg taget en smasher på et spids sekund. Det var så last word, den her cowboyter-pistol. Jeg kan godt finde ud af at sige det rigtigt. Jeg synes bare, det er sjovt at sige cowboyter. Hvor man ligger presset henne. Og du får den med nogle elendige bonusser. Men du kan faktisk gøre den rigtig god. Ved at køre et crit build på den. Så den har crit damage her. Den har reload speed. Det er fint nok. Physical, det er fint. Stability. Helt klart. Crit rating. Og så er vi så heldige, at den her bonus hernede rent faktisk kan laves op til crit damage. Så har du 2 gange crit damage. En crit rating. Og reload speed, og så kunne jeg så lave physical om til f.eks. energy, hvis du skal bruge niveauet det hele. Eller et eller andet element, hvis du mangler en god pistol med et element. Og så vil pistolen give mere crit chance. Din support bonus kan give mere crit chance. Og afhængig af en hero du bruger, som main hero, f.eks. ranger eller first shot Rio, så har de også ekstra crit i deres build, og så kan du faktisk få rigtig høj crit chance. Men i hvert fald kan du komme op på omkring en 50-50 crit chance, og du kan sikkert også få den højere end det. Så det er faktisk en ret fed pistol. Det er super, super vigtigt det her med, at den femte bonus hernede ikke er låst til at skulle være et eller andet, der hjælper den sjette bonus. Men netop, du kan køre den damage, headshot, damage eller crit. Super vigtig detalje. Så det er en god pistol. Den er ikke meget længere. Den er rigtig god. Jeg lige starten, så var jeg sådan lidt, jeg lugte den skader ikke så meget. Men det der med, at du rent faktisk bare kan holde knappen nede, og så skyder den en hel masse. Den loader, den reloader rimelig hurtigt. Og den...
skyder hele tiden. Du behøver ikke sidde og klik. Det får det der mange pistoler, hvor du rent faktisk skal sidde og klik hver gang, og det kan godt blive lidt trættende i længden. Så det er super fedt. Hvis I synes, at videoen her, den var super fed, så må I gerne give videoen et like. Det vil jeg synes var super fedt. Skal jeg stoppe med at gøre det her? Det ved jeg ikke. Vi ses i hvert fald i næste video. Hej med jer.